こんばんは。次の発音の練習は29ページのbesøg fra Grønland。グリーンランドからのお客。Peters søster hedder Hanne. Hanne er gift med Johan. De har 2 store børn. Den lille familie bor ikke i Danmark. Hanne og Johan og deres 2 børn bor i Grønland. Familien bor i Grønlands hovedstad. Hovedstaden hedder Nuuk. Grønland ligger langt fra Danmark. Alligevel er Grønland en del af Danmark. Grønland er verdens største ø. Det meste af Grønland er dækket af is. Der bor ikke mange mennesker i Grønland. Der bor kun 56.000 mennesker. I Aarhus bor der næsten 320.000 mennesker. I Grønland taler man grønlandsk. Alle børn lærer også dansk i skolen. I dag får Lene og Peter besøg af Hanne og hendes familie. De er på ferie i Danmark. Lene og Peter kører til lufthavnen for at hente familien. Hanne kan godt lide at bo i Grønland. Men hun kan ikke lide vinteren i Grønland. Der er meget koldt der. Der er meget sne og is. Og det er meget mørkt. I december måned er der kun lyst 4 timer om dagen. はい。で、これは発音の練習でした。